hjemme. Tenker du på de der klimaendringene også? Jeg har ikke lenger noe jeg skal sove. Klarer du å sove om natten når det er sånn som det er nå? Ja, det gør jeg. Gudskelov, for ellers ville jeg jo ikke kunne udrette en skid, hvis jeg holdt op med at sove. Det er du jo selv et godt eksempel på. Dette min rebelske datter Aslaug. Og dette min meget handlekraftige kone Ingeborg. Det jo jeres fremtid. Og vi kan gøre noget, det prøver vi jo blandt andet ved at flytte derhen, hvor vi skal flytte hen, ikke? Tror du, du kan blive god til at dyrke gulerødder og sådan noget? Jeg elsker Ingeborg veldig højt. Selvom vi meget forskellige. Det som du køber ind på, det jo en drøm. Det en drøm, der endnu ikke har materialiseret sig i ret meget. For eksempel at hun vil ut og redde verden med en gang. Den her fjerde række, tror jeg, det der vores hus skal ligge. Kan vi gå videre, der alt for mange planter og sådan noget her? Det så deroppe. Ved du, hvor jeg skal nu? Hvad sker det der med dig? At skabe et selvforsynende og moderne bofællesskab, som det her med egne energikilder, det er helt enestående i Danmark. Men Ingeborg, jeg tror du skal sætte dig lidt ned. Ingen kan flytte ind før 1. december. Det er fandme løgn. Det er jeg med på, at vi skal bo i et lille sommerhus lige om lidt. Men vi har ikke noget sted at bo, Ingeborg. Nu er jeg klar til at rumme, at du er konstruktiv. Jamen, jeg er konstruktiv. Det er jo fordi, du synes, at det er mit projekt, og ikke dit projekt. Altså, den kan faktisk ikke lukkes, så... Stål for drømmene og virkeligheden. Og jeg vidste ikke, det ville være sådan her, okay? Det anede jeg ikke. Nej. Det er noget med, om du er med i den fortrop, der siger, nu må vi finde en anden måde at leve på. Men hvis vi ender med at få vores familie smadret på, er det værd det? Vi er en weirdo-familie, og dette her er et sted for weirdo-familie. Er det det? Mhm.